Ishøj er en by med rigtig mange traditioner, og Stor Cykeldag er en af dem. Stor Cykeldag er et arrangement, som bliver holdt over hele landet, som er initieret af Dansk Cyklistforbund. Det er den anden søndag i juni hver eneste år. Det har det været i årevis, så langt tilbage som jeg kan huske. Og i Ishøj Kommune, der er det Dansk Cyklistforbund og Ishøj Kommune, der i samarbejde arrangerer den her dag. Og den har vi også været nødt til at aflyse i år på grund af coronakrisen. Da vi var i gang med planlægningen, tog vi simpelthen ikke binde an på at kunne mødes tilstrækkeligt mange mennesker. Men ingen skal snydes for en fælles cykeltur, og derfor bliver Stor Cykeldag flyttet. Og man skal bare møde op på Ishøj station, stationsforpladsen kl. 10, søndag den 30. august. Og man skal regne med, at det varer et par timer, fordi det gælder ikke om at komme først. Der er ingen præmier. Præmien er, at man får lov til at cykle en tur sammen med andre, og man får noget at vide undervejs om noget af det, man ser. Hvad det er, man skal se, ja, det er ikke sådan lige at få at vide. Ruten er altid lidt hemmelig. Det er vores gode mand Arne fra Dansk Cyklistforbund, som planlægger ruten. Der bliver en cykeltur i Ishøj på cirka 20 km, som jeg finder ud af i forvejen, rundt og ser på nogle af Ishøjs dejligheder. Og der er i øvrigt to kommunal medlemmer med, som vil sige noget undervejs. Men hvorfor skal man dog deltage i en sådan cykeldag? Det skal man, fordi det er sundt at cykle. Og Stor Cykeldag er jo et arrangement, hvor vi prøver at tiltrække folk, som måske ikke plejer at cykle så meget, men også alle dem, som godt kan lide at cykle. Og så tager vi, altså det er jo en dag i fællesskabstegn, hvor vi cykler sammen. Og derfor så tænker jeg, at alle kan have glæde af at være med. Vi skal altså også lige have den. Der findes ikke dårligt vejr, kun dårlig påklædning. Skulle det blive dårligt vejr, så har vi fået en mulighed for at gå ind et sted en periode. Og man må gerne tage en lille madpakke med. Tag madpakke og tøj, der passer til vejret med, og gør klar til en stor cykeldag søndag den 30. august.